Okay, så vi har projekt nu. Og vi har emnet grænser inden for rusmidler. Og i dag vil vi lave et forsøg om alkohol. Så, let's go! Så det her, det er de materialer, vi skal bruge for at lave alkohol. Vi skal bruge sukker, en kolbe, en gummiprop, Gær, et reagensglas og et reagensglasholder. og 2 dl vand, et glasrør og en gummislange. Ja! Nu skal vi putte ingredienserne i den her kolbe. Og vi starter med 10 gram gær, og det skal vi sådan her snuldre, sådan her faktisk. Ja. Wow. 2 dl vand i vores kolbe. Fantastisk. Så har vi 25 gram sukker i. Man behøver ikke ramme, nej. Det er så vigtigt. Ja, det var spændende godt. 26 gram. Yes. Vi lige have det her mixet, og vi starter faktisk bare med at dreje rundt. Måske. Det har vi lige gjort i lidt tid, inden vi filmer. Så nu kan jeg faktisk bare den her ud. Proppe proppen på. Så skal vi shake den. Okay. Shake. Og så er det rigtig snart ud. Kan I se, at der er ikke så mange klumper hernede? Ja, det er faktisk fordi, det er oppe i skærmen. Skal vi prøve? Lige præcis, ja. Så shaker vi. Nu samler vi vores forsøgsopstilling. Så vi starter med at putte den her prop på. Og så propper vi det her glasrør i. Og det behøver faktisk ikke ramme hernede. Og så propper vi vores gummislange på. Og så tager vi den her, og så tager vi gummislangen ned i. Reagensglasset. Yes. Smid så. Vi har hældt noget af det her kalkvand som CO2-indikator ned i den her reagensglas. Og det er vigtigt, at man har briller på, for man må ikke få det i øjnene. Okay. Ja, vi hælder faktisk bare lidt. Så må vi lige se, om vi kan finde ud af, hvor meget vi skal i. Ikke sådan her? Det er sådan her. Yeah. Her der kan I se, at det lille CO2-boble kommer op. Og vi har puttet et ekstra lille glasrør i. Der. Okay. Så her har vi skrevet hele den kemiske proces op. Og nu vil vi sådan lige forklare, hvad det er. Så ja. Her der har vi C6H12O6, som er glukose, som i daglig tale er sukker. Og så når gæren har tykket på sukkeren, så kommer der 2 gange C2H5OH ud, som der så er etanol, og så i daglig tale er det så alkohol. Ja, og så er det så 2 CO2 drivhusgasser carbondioxid i daglig tale kaldt CO2. Så vi går i gang med vores gæringsproces, hvor der vi har taget den her prop og lukket den tæt sammen, så gæren den ikke kan få luft. På den måde, der tvinges den til ikke at kunne respirere. Og så i slutproduktet her, så kommer det så til at boble CO2 herned i den her, og herover kommer det til at være etanol, som så i daglig tale er alkohol. Ja. Vi tager det her over i vinduet, og så i morgen der vender vi tilbage, og så er der før- og efter billeder.